Max, det er jo fantastisk med den der enorme kærlighed, du omtaler dine forældre. Men du havde jo også en sej far, for han var flykaptajn. Ja, ja. Og du var meget med ham ud at flyve. Du har faktisk siddet i cockpittet som 9-årig, tror jeg, med headsetet på og talt med kontroltårnet. Det har jeg. Og sidde og følte, at jeg var en del af besætningen. Og en gang er jeg kommet til at trykke på den forkerte knap. Der var to knapper på den der, man sad med. Og så var jeg bare taget rundt efter, hvor man brugte til mig. Du ved, ikke? Der skulle man trykke på den her over, det måtte jeg godt, så kunne jeg høre min egen stemme. Ja. Jeg måtte aldrig trykke på den anden. Nej. Når jeg trykkede på den anden, ikke? Så gik det jo direkte til kontroltårnet. Ja. Og der var en gang, hvor der var nogen, der kaldte tilbage og sagde, hvem var det, der sagde noget på engelsk? Ja. Who said that? Og min far, han vendte om at kigge på mig, og så tænkte jeg, det kommer jeg aldrig til at slippe for. Hvor er det en skøn fortælling. Han elsker dig alt på jorden. Du elsker også ham, og det fortæller du om. Både ven og kriger. Ven og kriger, lige nøjagtigt.